landet? Ja. Har du drevet med dette længe? Er du professionel faldskærmshopper? Professionel, det ved jeg ikke. Men jeg har da holdt på det her i 8-9 år. Men det er et stykke tid siden, jeg har været ude at springe sidst. Så det var lidt at kigge og komme ud og springe. Når det er så fint vejr, som det er nu, så bliver man jo glad. Så det var rigtig godt. Det har da været kult at prøve. Ja, men hvis du har lyst og har pengene, så har jeg sådan, jeg kan give dig muligheden i hvert fald. Nu skal du høre. Ja. Vi skal op og flyve i flyvemaskinen der, og så flyver vi op i cirka 3 km højde. Ja. Og derfra fritfalder vi i cirka 30 sekunder, indtil jeg går ind og åbner faldskærmen. Ja. Og så flyver vi rundt i skærmen i en 5, 6, 7 minutter. Og jeg kan se ud over hele læsset. Ja. Det her seletøj her. Ja. De her 2 seletøj, de er magen til hinanden. De kan være holde omkring 600 kilo. Ja, så der er ingen fare for, at du falder. Nej, det gør du ikke. Du får en dragt på, og du får nogle briller på, så du kan se noget, når vi falder dernede af. Når jeg springer ud alene i frit fald og ligger på maven, så holder jeg op med at accelerere ved omkring 200 km i timen. Så er det vindmodstanden, der stopper mig mod at falde hurtigere. Du bliver spændt fast med ryggen ind til mig. Så når vi ligger i frit fald, så ligger du sådan set under mig. Ja. Der kan du se, at vindmodstanden er den samme. Men vi vejer lige pludselig noget mere. Ja, det er klart. Ja. Alt det, der hedder styring og landing af faldskærm, det taler vi om, når vi er deroppe. Men der er et par ting, du kan gøre for at hjælpe mig, når vi springer ud. Bananen. Den her stilling her, den skal du have lige fra vi springer ud af flyvemaskinen, under hele fritfaldet, indtil vi hænger i faldskærmen. Og der kan du så slappe af. Ja. Men når vi ligger i frit fald, prøv at krydse armene igen. Prøv at krydse armene.
Sådan. Tillykke. Helt ekstremt. Takk. Tillykke med det. Er det godt? Ja, det var digg. Helt rått. Helt sinnssykt. Og masse dotter i ørene. Helt ekstremt. Hjertelig. Tillykke. Takk skal du ha. Velbekomme. Prøv her. Gør lige så du bevæger dig lidt. Så. Få et bilde der, hvis det står sånn. Se hit. Få se. Var det bra? Ja. Det var som å være en fugl. Ja. Det var helt fantastisk. Hva kom ut av det her da? Jeg vil ikke si kick. Det var helt rått. Helt rått. Det gikk veldig fort. Akkurat liksom det å kaste seg ut gikk veldig fort. Akkurat den første biten. Men når vi fikk sveve litt her oppe, det var bare helt vakkert. Du så hele lesset. Og alt så ut som det var sånn leketøys miniatyrby under oss. Og det var som å være en fugl. Det var bare helt fantastisk. Var det rått å ligge i fritt fall? Ja, men det gikk så fort. Det gikk så fort. Det var det å... Altså selve det, hvis du tenker at det å falle ut, gikk veldig fort. Men det å sveve, det tok lang tid, hvis du skjønner meg riktig. Så der fikk du liksom den følelsen. Og jeg fikk lov å trekke litt i skjermen, og så styre litt selv. Og så se oss nedover. Og det var faktisk veldig tungt. Du må være sterk for å holde den skjermen, altså. Og det var... Nei, det var helt rått. Fantastisk opplevelse. Det anbefales. Det gjør det, altså. Det gjør det. Det var... Når jeg satt i flyet, så hadde jeg denne der... Og da gjorde jeg faktisk sånn, altså. Jeg er ikke katolikk, men det gjorde jeg faktisk, altså. Men når det da bare liksom buff, så var du ute. Det gikk sånn, så var jeg ute. Og da... Jeg så sikkert å smile fra hit, altså, helt opp dit, altså. Men det var helt rått.